Velkommen ombord. Denne gang der er vi taget ud på min arbejdsplads. Jeg er overstyrmand på et ERV-skib, Emergency Response and Rescue Vessel. Vi ligger og passer på en bordplatform herude. Men vi har stadigvæk noget fritid. Det ønsker jeg at bruge nede på dækket med en fiskestang i hånden. Vi ligger ikke over et vrag her, så vi fisker i blinde. Vi har omkring 185-200 meter ned til bunden, og der er et stykke vej dernede, og der er et stykke vej op, når man får en god fisk på. Den her video, den vil komme til at blive med noget tips og tricks til havfiskeri, og det vil også blive noget gennemgang af det grej, jeg bruger. Hvis du gerne vil se flere af de her videoer her, så endelig subscribe på min YouTube-kanal. Men skal vi ikke hoppe ned på dækket, og så komme i gang med at fiske? Big one! Come on! Another one? Ale ani nie walczy, ani nic? No bo to może być ten... I think so. I can see it now. I can see the silhouette. It's a nice size. Yeah. Real nice size. Oh, it's so nice. Can you go out in the sun? Yeah. Yeah, that is so nice. Okay, i forhold til gennemgang af grej, så er det sådan rimelig hurtigt, rimelig kort. Jeg bruger en Norman Pilk Traveler 5-dels
Det er bare fordi, at det gør det lidt nemmere, når jeg skal transportere frem og tilbage en gang imellem. Det er en 2,6 meters stang, der har en kastevægt op til 420 gram. Jeg bruger dog pirker på 500. Det her det er en 500. Jeg har også 600. Og dem er jeg super glad for. Og der er ingen problemer her med stangen. I forhold til hjulet, som jeg bruger, der er jeg gået over til et lidt dyrere hjul den her gang. Der er sådan, jeg investerede mig i et nyt, og det er Penn, og det er deres Fathom Lever Drag i en størrelse 30. Den har 2 gearinger, og det her Lever Drag her, det er helt fuldstændig tosset med. I forhold til gearingen, så har jeg, hvor jeg sådan, at jeg kan, det her, det er det lave gear, næsten jeg trykker den ind, og når jeg klikker det ud, så er det høje gear. Den høje gearing giver mig den fordel næsten, når vi er herude, og jeg ikke fanger noget, så kan jeg få gradet rimelig hurtigt op, taget i betragtning af, at vi har de der 185-200 meter til bunden herfra. Hjulet her, det kører super godt. Når jeg sådan, at jeg har den på lav gearing, så er den utrolig nem at trække fisken op med, når jeg får en stor fisk på, ligesom I så tidligere. Det her lever drag her, det er super lækkert. Når jeg har den på det her strike her, så har jeg stadigvæk en lille smule, og der er mega lækker klik på os. Linekapaciteten, den er sådan set lidt underordnet i forhold til, hvad de skriver her for mig. Fordi jeg bruger en 0,25 mm Berkley X9 line. Og der er omkring 780 meter line her på hjulet. I forhold til det med fisketeknikken herude, jeg har opdaget, jeg har i hvert fald ikke, jeg har prøvet at fange én fisk på den her måde, ved at man står og hiver langt op og kører den ned igen. Hiver den langt op og kører den ned igen. Det her jeg prøvet at fange én fisk på. Jeg har luret af de her små nøk her, bare sådan helt stille og roligt. Det er dem, der giver huggene, dem, der har givet mig alle fiskene, både store og små fisk. Jeg ved jo godt, at når man ser dem der, når de er på de der kutterture der, så ligger de lige over en stime, og så stikker man den ned, og så begynder man at rykke, lave nogle store voldsomme bevægelser, og de behøver faktisk ikke at være så store og voldsomme. Det her, det er sådan set mere end rigeligt, også i forhold til noget, når vi fisker i blinde. Vi ligger jo ikke over et eller andet vrev. Så det er sådan, lave sådan nogle gelinde bevægelser. Og oftest, så de her små bevægelser her, det er faktisk næsten, jeg slipper den her. Det er næsten, at jeg lader den synke. Det er der, at hugget kommer. Og når jeg så har gjort det, fordi vi bevæger os en gang imellem, eller vi bevæger os hele tiden, så søger jeg lige ned mod bunden igen, fordi jeg vil, strømmen den vil jo løfte en lille smule, og skibet sejler også en lille smule, så derfor så vil jeg sørge for, at jeg også kommer ned til bunden en gang imellem. Så står jeg sådan her i 3-4-5 minutter, og så giver jeg lidt line igen, indtil jeg er nede på bunden. Så har jeg sådan set affisket et stykke. Så er det jo bare der, man lige pludselig kan falde over en fisk.
Og så var Bukke der. Ja, genialt. Jeg klikker ham på bare lige for, at der skal være en alarm, der sådan også render ud. Det var fint det der. Det er sgu en fin en, den her. Jeg giver den lige 2 på bremsen. Yes. Og så sådan en god ting, det er, at så sætter jeg den normalt lige ned på hoften her. Sådan der. Så kan jeg nemlig køre. Så lige ret kameraet lidt til. Sådan der. Fint flex. Rigtig fint fisk, kan jeg mærke. Og så gælder det sådan set bare om at sørge for, at der hele tiden er tight line. Så er det bare kranen lige så stille ind. Den føles rigtig tung faktisk. Så det som vi snakkede om. Jeg kan ikke mærke noget som helst her. Jeg trækker på grund af det, den der lave fight gearing, der er på det hjul her, som der bare er genialt. Og så lader jeg ellers bare den få lov til, og så trækker jeg sådan lige så stille op. Så jeg skal bare køre den godt ind igen. Jeg ved, at man godt halvdelen af jer, der ser den her video her, de er udmærket godt ved det. Men hvis der nu skulle være nogen, der ikke har prøvet det her før. Det tror jeg har. Hvad? Nej, det var den ikke. Ej, jeg skal lige have den kørt lidt træt. Men det er en rigtig fin en. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Det kan godt se ud som om det er en stor en, den der. Ja. Så er der her også i forhold til det her lever drag, har jeg kørt den imellem strike og full. Det der med, at jeg kan klikke den lige så stille, så jeg strammer bremsen helt stille og roligt på den her. Og i starten, der vil jeg ikke have, der er meget kraftig fisk. Så derfor så vil jeg ikke begynde at så bare klikke den over i fuld. Så er det bedre at så lade den tage sin udløb. Og når hjulet nu her er så nem, og så er det sådan stort set kun fighten i selve stangen her, men sådan ligesom, og så bare lade den rende ud. Altså, der er ingen modstand i det her. Hjul her, det kører bare rundt på den her gear her. Ja, godt. Tu! 2!
Yeah! And caught. Yeah. Which one first do you like? The cut.